Hej med dig. Velkommen til den her lille snak om overbevisninger, begrænsende overbevisninger. Fordi vi kan selvfølgelig også godt have overbevisninger, der understøtter os. Men hvis vi starter ud, så vil jeg bare lige kort præsentere mig selv. Mit navn er Reze. Jeg er holistisk mentor. Jeg hjælper primært kvinder med at skabe et mindset, der matcher deres drømme. Og når vi skal skabe et mindset, der matcher vores drømme, så er vi for det første nødt til at være bevidste om, hvad vores drømme er, men vi kommer ikke uden om det her arbejde med begrænsende overbevisninger. Så der er jo selvfølgelig ikke alle overbevisninger, der er begrænsende. Vi har også rigtig mange gode overbevisninger, som faktisk understøtter os på en positiv måde. Og dem skal vi jo selvfølgelig holde fast i, men det, der er vigtigt, det er, at de overbevisninger, som holder os tilbage fra at opnå vores drømme, som holder os tilbage i vores liv generelt, det er begrænsende overbevisninger, og dem skal vi altså justere, hvis vi gerne vil i mål med vores drømme. Dem skal vi justere, hvis vi gerne vil skabe next level i vores liv. Dem skal vi justere, hvis vi er utilfredse med nogle ting i vores liv. Og det, der er med begrænsende overbevisninger, det er jo egentlig et program, som giver os de her skyklapper på, plejer jeg at sige. Verden bliver rimelig snæver, når vi har skyklapper på. Og det kan jo være programmer, som vi enten har arvet fra vores familie, fra vores forældre, fra vores bedsteforældre. Det kan også være programmer, kollektive programmer. Dem ser vi rigtig, rigtig mange af, at sådan er det, sådan gør vi, sådan agerer vi, sådan er normen, sådan skal du passe ind. Det kan også være begrænsende overbevisninger, når vi sådan roder lidt ned i det. Men det der er med overbevisninger, måden de bliver skabt på, de bliver skabt på forskellige måder. Tit og ofte så ser vi programmeringer, der skabes ved gentagende gentagelser, altså at noget, der ligesom er blevet repeteret. Og det er ikke nødvendigvis det sagte ord, det kan også være de her kutymer, vi har haft med hjemmefra, at sådan gør vi her, uden at vi sætter ord på, uden at vores forældre måske har sagt ord på, hvad det egentlig indebærer. Så når vi har begrænsende overbevisninger, så holder vi os selv tilbage. Så kan vi lave en masse undskyldninger for, hvorfor vi ikke kan. Vi kan hele tiden slå os selv hjem i ludo i forhold til at opnå det, vi faktisk ønsker. Og der er så mange måder, at de her begrænsende overbevisninger kan komme til udtryk på. Det kan jo komme til udtryk både i forhold til, at der er frygt i forhold til nogle penge, eller i forhold til nogle ting. Det kan være i forhold til penge, det kan være i forhold til at gå efter drømmejobbet, det kan være i forhold til at stifte familie, det kan være i forhold til børneopdragelse, det kan være i forhold til at skabe den virksomhed, man virkelig, virkelig drømmer om. Men det kan også være mangel på tillid, det kan være, hvis vi har svært ved at uddelegere opgaver, det kan være i forhold til kost. Altså der er en milliard begrænsende overbevisninger, og vi er så individuelle som mennesker, så overbevisningerne er også mega individuelle, hvad det ligesom er, vi har med i rygsækken. Når vi har nogle begrænsende overbevisninger, så holder de os tilbage. Og de holder os tilbage fra at leve det, vi faktisk virkelig ønsker, det vi faktisk virkelig har lyst til. Det holder os tilbage i den her begrænsning, lige med begrænsende overbevisninger, men det holder os fast i nogle begrænsninger. Så vi kommer ligesom ikke ud over stepperne med det, vi gerne vil, eller vi holder os selv tilbage, og nogle gange kan vi ikke altid forklare, hvorfor vi gør det, men der er bare en programmering, der ligger i os. Og den kan vi simpelthen justere på, og det er det, jeg elsker så meget ved at arbejde med mennesker, og ved at arbejde med mindset, ved at arbejde med det her, at skabe et mindset, der matcher vores drømme, fordi der er en fed proces i det. Når vi har begrænsende overbevisninger, så holder det os tilbage. Det har jeg sagt et par gange, men det er ikke kun det at holde os tilbage tankemæssigt, det er også følelsesmæssigt, og tit og ofte
så bliver det jo et udtryk for, hvordan vi er i vores fysiske krop. Det vi ikke tager handling på, det vi slår os selv oven i hovedet med, den her negative selvsnak, vi kan have, de her følelser, der buldrer løs og skaber en form for stress i kroppen, et stressrespons i kroppen. Det er alt sammen noget, der bunder i nogle begrænsende overbevisninger. Og tidligere så har man sagt, at der var 2 måder, man kunne håndtere begrænsende overbevisninger. Den ene måde, det var ligesom ved at blive udsat for et traume, en eller anden oplevelse, som gjorde, at man skabte nogle nye overbevisninger. Om de så er begrænsende eller nærende, det er jo svært at sige, men og den anden måde er ved at opjustere med gentagelser. Altså faktisk på samme måde som et paradigme eller en begrænsende overbevisning bliver skabt ved gentagelser, enten det sagte ord eller det usagte ord, så kan vi også ændre vores begrænsende overbevisninger med gentagelser. Det er en proces, der kan tage rigtig lang tid, og tit og ofte så oplever jeg også, at det ikke er alle, der kommer i mål med den her proces, fordi der hele tiden kører det her underbevidste program i yeah, right, og hvordan havde du tænkt dig, det her skulle lade sig gøre, og du skal ikke tro, du er noget, og bla, hvad vi nu alt sammen kan fortælle os selv. Men der er en anden effektiv måde, og vi kalder det energiterapi. Og energiterapi er terapi, hvor vi simpelthen går direkte til underbevidstheden og får omprogrammeret de begrænsende overbevisninger, der er, hvor vi får dem omprogrammeret til noget, der er nærende i stedet for, noget vi ønsker os i stedet for, noget vi ønsker at være i stedet for. Og det er super, super effektivt. Der er forskellige former for energiterapi. Der er både clearings, der er hypnose, der er tapping, men den form for energiterapi, som jeg arbejder med, den hedder Psych-K. Og Psych-K er den her vanvittige effektive proces, hvor vi simpelthen bypasser vores logiske hjerne, går direkte til underbevidstheden, får kigget på, hvordan sådan her er det nu, hvordan ønsker jeg, at det skal være i stedet for, og så får vi ligesom omkodet underbevidstheden til det, vi ønsker i stedet for. Det er en proces, hvor du faktisk får syn for sagen med det samme i løbet af ganske kort tid, det vil sige en time, vi har sammen, så omprogrammerer vi, og du vil mærke effekten med det samme. Jeg har nogle gange nogen, der siger, når vi sådan validerer undervejs, at de udfordringer, de kommer med, jamen de kan jo godt høre, hvad det er, jeg siger, men det resonerer overhovedet ikke med dem mere. Det er som om nogen har endda sagt det her med, er det mig, der har sagt de ord, sådan føler jeg det slet ikke mere. Så inden for rigtig, rigtig kort tid, så omprogrammerer vi underbevidstheden. Og det er vanvittigt effektivt, og det er så givende på den lange bane. Vi validerer altid undervejs, når jeg arbejder med overbevisninger, for at du kan mærke resultatet med det samme. Og også for, at du ligesom kan gå ud og begynde at gøre noget, der er anderledes, når du går fra en session med mig. Men jeg har lige lyst til at træde et skridt tilbage, fordi det er egentlig ikke sessionerne, det handler om her. Det, der handler om, den her video handler om, det er, at du skal have den her forståelse af, hvad dine begrænsende overbevisninger gør ved dig. Fordi de holder dig tilbage. Og det vi skal forstå, det er, at når vi arbejder med vores sind, når vi arbejder med vores bevidsthed, når vi arbejder med vores underbevidsthed, så vores bevidsthed er de her bevidste tanker, vi har, og de fylder altså kun cirka maks 10% i vores hverdag. Resten af tiden, der bevæger vi os i underbevidstheden, i vores underbevidste sind. Og i vores underbevidste sind, der ligger alle de her vaner, der ligger alt det her, vi gør på autopilot, der ligger alt det her, vi gør det, fordi sådan har vi måske altid gjort, men vi kan ikke nødvendigvis sætte ord på det. Og fordi at underbevidstheden fylder så meget i vores liv, så kan den også godt være lidt tricky nogle gange at omprogrammere, når vi vil gøre det selv. Der skal rigtig mange gentagelser til for at omprogrammere det underbevidste sind. Der skal nogle gange skal der meget tid til også.
ud over de mange gentagelser. Og det er det, vi bypasser, når du arbejder sammen med mig omkring begrænsende overbevisninger. Det, der også er vigtigt at forstå i det her, det er, at vi kan sagtens sige noget til os selv. Nu vil jeg gøre sådan her. Men hvis ikke vi har et program i underbevidstheden, der understøtter vores ønske, vores bevidste ønske, så når vi simpelthen ikke i mål. Vi kommer til at lave den her konflikt, og det gør vi, fordi at vores underbevidste sind arbejder 1.000.000 gange hurtigere end vores bevidste sind. Så jeg plejer at sige, det er sådan lidt cyklen mod lastbilen. Vi ved godt allerede på forhånd, hvem der vinder i det her. Og sådan er det også, hvis vi har udfordringen kørende mellem vores bevidste sind og vores underbevidste sind. Det er underbevidstheden, der vinder. Det er underbevidstheden, der trumfer, fordi den processer så meget hurtigere, fordi den processer så meget mere data, end vi overhovedet kan rumme i vores bevidsthed. Så derfor er det ikke altid bare at sige, gå væk gamle overbevisning, gå væk gamle paradigme, gå væk gamle vane, fordi at der skal enten gentagelser til, rigtig mange gentagelser, eller vi skal have lavet en decideret omprogrammering i underbevidstheden. Når vi ændrer overbevisninger i underbevidstheden, så handler det altid om at kigge på, hvad ønsker jeg faktisk? Hvad er det for et program, jeg ønsker i min underbevidsthed? Vi er ligeglade med, i hvert fald i min optik, hvor vores gamle programmer de kommer fra, hvad der har været skyld i dem. Men det vi hellere kigger på, det er, at vi kigger fremad. Så hvad ønsker jeg i stedet for? Hvordan ønsker jeg, det skal være? Og det er også derfor, at det er så vigtigt generelt, at vi mennesker, vi har ønsker, vi har drømme, vi ved, hvor vi vil bevæge os henad, vi ved, hvad vi gerne vil have ud af livet. Når vi ikke ved det, så er det også rigtig, rigtig svært at lave en omprogrammering, fordi hvad skal vi så omprogrammere til? Vi ved, hvad vi har, vi ved ikke, hvad vi får. Den sætning, den tror jeg, vi alle sammen, eller rigtig mange i hvert fald, kender. Og det samme er det med underbevidstheden. Altså, den ved, hvad den har. Også selvom det ikke er særlig nærende det program, der er i underbevidstheden, så ved den, hvordan den håndterer det. Den ved, hvordan vi reagerer. Den ved, hvordan den agerer. Og derfor skal der altså noget andet til, for ligesom at opjustere det program, der ligger i underbevidstheden. Det kan lade sig gøre, og det kan gøres rigtig, rigtig hurtigt, så vi behøver ikke at kigge frem mod en flere måneders lang proces, når vi omprogrammerer underbevidstheden. Det vigtigste er faktisk, at vi tager skridtet og så kigger på, hvad ønsker jeg? Det her program nærer mig ikke, men jeg ønsker det her i stedet for, fordi så har vi noget at arbejde ud fra. Og så er det simpelthen at arbejde med underbevidstheden, med programmering. Det er ikke noget nødvendigvis, du kan gøre selv. Det kan sagtens være, at du skal have en hjælper på banen. Men når vi ligesom hele tiden kontinuerligt arbejder med at opjustere vores underbevidsthed, så vil vi også bare opleve, at vejen hen imod vores drømme, vejen hen imod vores mål, vores mindset, det bliver opjusteret i den proces, og det er så fantastisk. Jeg er her, fordi at jeg tror på, at vi alle sammen er værdige til et fantastisk liv. Vi er alle sammen værdige til et ønskeliv. Men rigtig mange har bare ikke tænkt over, hvad de faktisk ønsker i livet. Har tænkt, at livet det er knoklerne. Har tænkt, at de skal leve i leverpostej hele livet. Har tænkt, at livet skal overleves i stedet for at leves. Men det er en stor løgn. Du har ansvaret for dit liv. Du har ansvaret for at gå efter dine drømme. Og hvis du har et program, nogle programmer, som ikke understøtter dine drømme, så har du også ansvaret for at arbejde med dem, for ligesom at få dem opjusteret, så dine programmer begynder at matche dine drømme. Så når vi i en Psych-K-session arbejder med omprogrammering, så gør vi lige præcis det her med, at vi tager skyklapperne af,
så verden lige pludselig bliver åben. Så verden ligger åben for dig, så verden eller så du kan tage verden ind, så du kan gå efter det, du virkelig ønsker. Det er en vanvittig effektiv proces. Vi validerer den altid undervejs, og du vil mærke effekten af den med det samme. Så kære dig, du skylder dig selv at gå efter dine drømme. Du skylder dig selv at have julelys og glimt i øjnene. Du skylder dig selv at sætte dig ned og mærke efter, hvad vil jeg faktisk gerne have ud af mit liv? Hvordan vil jeg gerne leve mit liv? Hvad holder mig tilbage? Og de ting, der holder dig tilbage, der er aldrig noget, der er for stort eller for småt til at kunne blive arbejdet med. Det handler ikke om, hvor mange år de har været der, eller om de har været der i generationer, eller om de har været der fra tidligere liv, de her programmer, vi har i underbevidstheden. Det er lige meget. Fordi når vi først bypasser det bevidste sind og går i underbevidstheden, så findes tid og sted ikke mere. Der findes kun det, vi putter der ind, det vi ligesom fortæller, at vi vil ønske at tro på. Så her er altså en mega effektiv proces. Jeg vil elske at arbejde sammen med dig. Jeg vil elske at kigge og arbejde med dine begrænsende overbevisninger. Kig på dine drømme. Hvor er det ligesom, du ønsker at gå hen? Hvad er det, du ønsker at have ud af dit liv? Sådan, så vi kan skabe en verden, hvor der bare er meget mere nydelse og knap så meget knokleri, hvor der er meget mere glæde, hvor der er meget mere glimt i øjnene. Og hvis ikke du skulle gøre det for din egen skyld, så gør det for din efterfølges skyld, så gør det for dine børns skyld, så de har dig at se op til, så de ligesom kan mærke, prøv at høre her, min mor eller min far gør de her ting, så selvfølgelig ligger verden også åbne for mig. Der er ingen tvivl om, at de begrænsende overbevisninger, vi har med hjemmefra, dem giver vi også med videre til vores børn, hvis ikke vi ændrer på dem, hvis ikke vi justerer på dem. Og i den her proces, der handler det ikke om, at vi skal hverken pege fingre eller give nogen skylden for de begrænsende overbevisninger, vi har. Tværtimod, vi skal faktisk være super taknemmelige for det, vores forældre har givet os. De har givet os det bedste, de kunne, men det bedste for dem er ikke nødvendigvis det bedste for os, så vi kan tage ansvaret hjem på egen banehalvdel og opjustere til det, vi virkelig ønsker. Jeg håber, du vil følge med. Der kommer meget mere omkring det her, fordi det er virkelig en kæphest. Jeg elsker at arbejde med begrænsende overbevisninger. Jeg har mærket effekten af dem i mit eget liv. Jeg arbejder med det dagligt, og det er en skattekiste, vi kan åbne op for, så du kan leve et liv med julelys i øjnene, så du kan skabe et mindset, der matcher dine drømme, så du kan gå vejen og realisere det, du virkelig brænder for, eller det, du ønsker. Tusind tak, fordi du så med. Jeg glæder mig til at se dig på et senere tidspunkt. Ha' det godt.